Jamen, hold kæft, hvor er det fedt at se så mange, det er sgu da dejligt. Tak fordi I kom. Hvad hedder det? Og der er sgu også en del ældre mennesker her. Og velkommen til jer, det gør jo ikke noget, det kan man jo på grund ikke selv gøre for, kan man sige. Det var ens forældre, der var lidt tidligt ude der. Eller ens mor. Den lille tøjte. Som sagt, man kan jo godt spørge sig selv, har I Knud? Og Lise? Hvorfor lave den her film? Det er jo et rigtig godt spørgsmål. Og det gjorde jeg jo selvfølgelig, fordi jeg havde lyst, men også fordi jeg tænkte, at... jeg skal lige starte med, hvor mange har hørt om det her igennem Alfa 1 til Facebook? Nej, okay. Har vi på Falster jo, det er klart. Så kan jeg fortælle jer, Facebook det er et sted på nettet, hvor... og vi har brugt Facebook rigtig meget til at prøve sådan at komme i snak med jer, og det jeg synes, det som jeg har lagt mærke til, når vi har brugt Facebook, det er altså, der er stor forskel på profilbillederne. Det er som om, at pigerne bruger lidt længere tid på at overveje, hvordan fanden det billede det skal se ud end mændene. Fyren det er bare sådan noget, så er jeg på nettet! Hvorimod pigerne, der er der altså lidt mere damp i trussen, ikke? Altså der er sådan, det er sådan fra ellers sådan lidt åndssvag vinkel, lige sat håret og godt med hårspray og sådan noget. Altid en åndssvag vinkel, hvor man så lige kan skimte sådan en Hello Kitty bamse op i baggrunden der. Og altid den der lidt underlige halvåbne mund, den der. Hvor man så bare skal tænke, der kan der vist lige være en tidsmand. Men vi synes, det er rigtig smart at bruge Facebook. Jeg ved ikke, om jeg synes, at alle skal bruge Facebook, men det er blevet sådan lidt en trend. Jeg har næsten, nu bliver det lidt personligt, men jeg har næsten lige købt et par nye underbukser. Simpelthen fordi de andre var blevet brune. Og da jeg så køber mine underbukser, så kunne hjælpe mig ham med ekspedienten, har jeg ikke lige smidt en snip ned i posen. Og da jeg så kommer hjem, så er det sådan en snip, hvor der står, at jeg kan møde underbukseproducenten på Facebook. Hvad fanden skal jeg snakke med en mand om, der laver underbukser? Altså, hvad fanden er det for noget lort, du har solgt mig, mand? Der er sgu da hul i røven. Se vedlagte billede. Så kan jeg så skrive tilbage, det er Gyldensberg, så du vendte forkert. Men det er jo rigtig godt at pleje sine sociale netværker på den måde. Jeg havde en kammerat hernede fra, som jeg kan snakke med en del år. Og jeg kender det, man alligevel har hørt lidt om, hvad der sker i deres liv. Så jeg har fået at vide, at han havde været impliceret i en ret alvorlig arbejdsulykke over på sukkerfabrikken. Og så går jeg ind på hans Facebook-side, og så skriver han, at han lige har fået tennisalbue. Det er kraftedeme en dum form for proteser, vel? Undskyld, jeg siger det. Jamen altså, det er dumt. Jeg tror også, at hans far var fra Lolland, så det er nok derfor. Men altså, jeg vil da til hver tid have valgt en klo. Når med en klo kan man da bruge til noget. Altså, der kan man stå på arbejdspladsen, så kan man sige, giver du lige at tage 5 bajer med? Og en banan. Eller hvis du er ude at cykle, og kommer i tanke om, at du har glemt et eller andet, så kan du lige slå kloen ud og så tage fat i lygtepæl. Så har du lige lavet Danmarks hurtigste uvending. Eller hvis man er ude at spise med konen der, så nogle gange så har min kone sådan lidt, hvis jeg skal have den forret, det jeg skal. Hvad for en forret skal du have? Jamen det er lige mig, jeg skal ikke have noget at spise, bare lidt af din. Så er man sgu nødt til som mand at gå op med sig selv, hvornår lidt og lidt, og hvornår lidt rent faktisk bliver til for meget. Så tredje gang hun dykker ned i ens forret, så tager man lige klonen. Ja! Tror der lige den sidste oliven af min. Men hvorfor lave sådan en film her? Det er jo fordi vi har lyst, og som sagt, så fordi jeg ville gerne lave den, mens jeg stadig kunne blive begejstret over ting. Fordi jeg har jo lagt mærke til min far, han kan sgu ikke, der er ikke så meget, han har plejet egentlig at være meget glad for filmen nu, som om der er sgu ikke rigtig noget, der bider på. Det er bare som, han er blevet en gang rynket teflon, hvor hele lortet bare glider af. Altså, sidder og ser en actionfilm sammen med ham, der hedder Ronin, og der er en helt fantastisk biljagt i den